Velkommen til podcastserien Dialog med Universet med interviewer Jesper Kort og transemedium Dennis Søndergaard. Denne serie kan også ses på YouTube. Denne episode omhandler selvkærlighed. Opøv dig til at være positiv egoist. Velkommen til. Tak så for er det. Vi her igen. Og det er jo dig, Jesper. Igen. Hvad er temaet det i dag? Det er selvkærlighed. Opøv dig til at være en positiv egoist. Okay. Og hvor kommer det spørgsmål fra? Hvordan er det dukket op? Jamen, selvkærlighed, det er jo noget, jeg tænker, alle folk på en eller anden måde går og kæmper lidt med. Det der med at kunne elske sig selv og kunne vælge sig selv til. Ja. Da vi jo som oftest har god grund til at vælge alle andre til, tror vi. Så glemmer vi lidt os selv. Så det kunne jeg godt tænke mig at høre universet om, hvad de tænker, hvordan bliver man den her positiv egoist. Egoist er jo i vores verden måske et lidt negativt ord. Ja. Men hvis man vælger sig selv til, så får man jo overskud, i min verden i hvert fald, og så kan man hjælpe andre. Så jeg kan godt tænke mig at høre, om de er enige i det. Det er jo lige præcis det. Mange gange vælger mennesker jo ikke sig selv til. De vælger alle andre til. Og derfor så nogle af de spørgsmål, der også er kommet ind fra lytterne, det er jo, om man kan få lov til at tale og få stillet private spørgsmål til dem fra universet. Ja. Og ja, du som lytter har muligheder for at få det, man kan kalde privat session en til en, hvor ligesom med Jesper, hvor du vil sidde og kunne tale med dem fra den anden side. Og hvem der kommer igennem er meget forskelligt fra person til person. Og bare roligt, det bliver ikke udgivet som en podcast, men det bliver optaget, og du får denne lydoptagelse. Og jeg ved, du har jo prøvet det et par gange, privat sessioner. Hvad får du ud af sådan nogle ting? Jamen, jeg synes, man får rigtig meget ud af det på et meget dybt plan, fordi det, der bliver sagt, er ikke pakket ind af følelser. Så derfor så får man det råt for usødt. Så det er et lille kærligt spark bag i til, at man flytter sig til et bedre sted. Ja, det er rigtigt, fordi en af de ting, der er ved universet, lige meget hvordan vi ser på det, så er universet bare effektivt. Ja. Og det er jo det med igen, det handler ikke om at være et forkert sted. Det handler om at komme derhen, hvor vi gerne vil være. Og der er universet jo meget præcis med, at man ikke skal gå væk fra ting, men man skal gå hen til ting. Ja. Og hvis vi holder fast i vores historier, og ikke har erfaringerne med os, så kan det godt være lidt udfordrende at få at vide, at man skal give slip på historien og komme videre. Jeg vil tjekke ud og se, hvem der kommer igennem. Glæder mig. Goddag, vi er den, der kaldes Merlin. Vi er ikke den Merlin, der er kendt for historiebøgerne med ridderne om det runde bord, men vi er en sammensluttet bevidsthedsgruppe, der arbejder med menneskeheden angående at genfinde deres energi eller magi. Man kunne også kalde os multidimensionelt væsen, men der er ikke et væsen, bare multidimensionel energi. Vi har forstået, at I ønsker at få besvaret nogle spørgsmål om kærlighed, så sig endelig frem. Ja tak, og velkommen til. Jo tak. Og hvad er selvkærlighed, set fra jeres synspunkt? Jamen, selvkærlighed er på mange forskellige niveauer, alt efter, hvem vi taler om. Fordi når vi tager selvet, altså selvet dit sjæl, altså selvet i dig, din kerne, så er der det, man kan kalde ubetinget kærlighed. Fordi den er ikke begrænset, dit selv er ikke begrænset af de fysiske love og regler angående, hvordan man skal opføre sig de kollektive bevidstheder. Men hvis man bare tager selvet, altså den enkelte persons egen definition af sig selv, så er der meget stor forskel på, hvordan man definerer kærlighed. Nogle ser kærlighed i at arbejde, nogle ser kærlighed i at holde fri, og nogle vælger at sige, at kærligheden er at spise, drikke alkohol eller ryge. Men for vi kommer derhen, så er det vigtigt at få definitionen, hvad er kærlighed? Kærlighed i jeres verden, det er jo meget tit det, man kan kalde en begrænset kærlighed, eller det man kan sige, den er betinget kærlighed. Men kærligheden står på tre ben i den fysiske verden. Det er tolerance, det er respekt og nærvær. Og der er det første, man skal spørge sig om, når vi taler om selvkærlighed. Har du respekt for dig selv? Og der ved vi, at vi har lavet et program angående manglende selvværd. Og der er det igen, hvis du har respekt for dig selv og anerkender, at dit selvværd altid er 100%.
dit selvværd kan ikke være mindre. Lidt ligesom det eksempel, vi kom med. Hvis du har en helt ny 1000-kroneseddel, og du har en krøllet 1000-kroneseddel, hvad er værdien af de penge? Den samme 1000 kroner. Så derved, det med at være, hvad hedder nu, have respekt for sig selv, nærvær, tolerance, er en af de væsentligste ting angående det her, fordi har du respekt for dig selv, og kan du være nærværende? Men en af de ting, der også er, er du tolerant? Fordi er du tolerant over for dig? Ja, det synes jeg, jeg er til. Ja, så kan vi sige, det er du så ikke. Nej. Fordi du er meget, meget hård i, hvordan ting skal være. Du har en meget stor dagsorden. Og der er det, at denne her dagsorden, du sætter, for du kan slappe af. Dine rutiner, kunne vi kalde det. Mm. Fordi, kan vi blive enige om, at du er disciplineret? Det kan vi godt kalde det, ja. Godt. Og der er jo ikke noget dårligt, der er Nej. Ikke noget godt. Det er bare den, du er. Ja. Og du er disciplineret, den disciplin, du udviser, giver dig en ro. Men denne ro er den, der også, hvis du ikke fik noget af alle de ting, er du tolerant over for dig selv og giver dig selv lov til at slappe af og bare være. Fordi det er jo noget med kærlighed. Og når du så er tolerant, respekterer du så dig selv i, at du faktisk ikke er særlig bekvemt i et rodet miljø? Eller siger du, hvorfor skal jeg være der? Og der omhandler det for enkelt individ det her med, kan du respektere dig selv? Kan du være tolerant over for dig selv? Og kan du være nærværende? Og nærværende, det er der mange mennesker, der siger, jamen jeg kan godt være nærværende. Nærværende betyder, at du slukker tankerne, ja. Og du er hjemme i dig selv og mærker dit hjerte. Ikke at du hele tiden skal ting, du skal beskæftige dig, fjernsynet skal køre, du sidder med din telefon, du sidder med din iPad, du skal hele tiden være på sociale medier. Det er ikke at være nærværende. Kan du sætte dig i en stol og bare føle dig selv i nærværende? Fordi hvis du respekterer dig selv, du er tolerant og du er nærværende, så er der kærlighed. Så når vi begynder at tale angående selvkærligheden, så skal de tre elementer være der. Og det omhandler alt i kærlighed, også i et forhold. Har du respekt for din partner? Kan du tolerere din partners meninger og holdninger? Og kan du være nærværende med din partner? Fordi der er mange, der kalder ting kærlighed, der ikke er kærlighed, fordi de mangler respekten eller de mangler tolerancen. Fordi de fleste kan godt være nærværende i kortere eller længere tid, men det er ikke altid, de respekterer og heller ikke har tolerancen. Og det er ret væsentligt. Så når vi begynder at tale om niveauet af selvkærlighed, så kan vi sige, at hvis du ligger i den højeste evne eller niveau, vibrationelle frekvens af kærlighed, så vil du aldrig udsætte dig for noget, der går mod dig selv. Med andre ord, du vil ikke udsætte dig selv for tanke, ord og handling, der begrænser dig. Og der er det igen med, hvis du ryger, så har du ikke kærlighed til dig selv. Hvis du spiser E-nummer eller dårlige fødevarer, har du ikke kærlighed til dig selv. Hvis du drikker alkohol, har du ikke kærlighed til dig selv. Så hver gang du putter noget ind i kroppen, der ikke er sundt, så har du ikke kærlighed. Hver gang du tænker en tanke, der går imod, hvad du virkelig er, så er du ikke kærlighed. Og der kan vi se, at der er mange lytter, der vil få det her galt i halsen, fordi de synes, det lyder som en dom. Ja. Men i bund og grund, så omhandler det jo din niveauet af, hvor meget kærlighed du har. Og der er det jo igen, alle mennesker er født nærmest med sådan en kasket med en skygge på. Kender du det? Mm-hmm. At man kan se lige frem, og man kan se nedad. Ja. Men man har svært ved at se opad. Og du føler, du er normal, ikke? Det føler alle mennesker jo, ja. At de er normalen. Ja. Præcis. Og der er det igen med, hvis der er en, der sidder og spiser uøkologiske, færdigproduceret, nu skal vi ikke nævne firmaer, men burgerrestauranter, ja. Synes du, det er godt? Det vil ikke være godt for mig, nej. Nej. Så derved, så er det ikke godt. Hvis du sidder og spiser økologiske, tilberedt mad med visioner i. Er det godt for dig? Det vil jeg nyde, ja. Ja. Hvis du vælger at nå til et sted, hvor at der slet ikke må være kød, der må slet ikke være noget, der har været levende, så bliver det lidt for helligt. Og det er det, mennesker skal være bevidst om.
det er, at de ser sig selv som ståsted, som normal. Ja. Og alt, hvad der er mere højere vibrerende end dem, bliver helligt. Alt, hvad der er under dem, er afstumpet. Ja. Og det er forståeligt, fordi man ser ud fra sin egen næse, og det skal man også. Men hvis man begynder at dømme og se, hvad kærligheden er. Så derved, nogle mennesker synes, at kærlighed er at køre forbi søndag aften med børnene og give dem alt det her færdigproducerede giftstoffer. Det er ikke kærlighed i vores verden. Nej. Så selvkærligheden går jo ind på at se, hvor er du henne som enkelt individ. Og der er det vigtigt, at selvkærligheden, det første sted, den falder, det er når du dømmer. Så det er vigtigt, at du hele tiden er objektiv i dig, og siger, okay, jeg har lyst til at spise en burger. Så når du spiser denne burger, så er det vigtigt, at du nyder den. Du nyder smagstofferne, du nyder at være der, du nyder fedtstoffet. Hvis du drikker alkohol, så nyder du denne her lethed. Hvis du skal ryge, så skal du nyde det. For hvis du står og nedgør dig selv i handlingen, så den endnu mere fjerner dig den fra denne her selvkærlighed. Ja, så den er stadigvæk skadelig i forhold til selvkærligheden. Fordi som I startede med at sige lige meget, hvis man drikker, hvis man ryger, hvis man spiser raffineret sukker, ja, så elsker man ikke sig selv. Men der taler vi om på sjæleplan. Okay. Nu taler vi om, det er jo det, vi skal til at definere igen. Taler vi selvet, ja, din sjæl, eller taler vi den fysiske begrænsede jeg-form, ja, der er her? Og lytterne kan nok mere resonere til, at vi begynder at tale om den begrænsede jeget. Ja, altså den, der er glemt der. Ja. Og der gælder det bare om, at jo mere du saboterer dig selv i at putte kemiske giftstoffer ind i det, jo mere fjerner du dig fra det, man kan kalde kærlighed til sig selv. Ja. Ja, ikke? Og det er nok bedre at kalde det kærlighed til sig selv, end selvet. Ja. Ja, ikke? Det ligger meget tæt i jeres ord. Men der er det igen med, hvis du har kærlighed til dig selv, så vil du ikke sabotere dig selv i at gøre noget ondt mod dig. Nej. Og det er jo bare den, du skal spørge dig selv om. Så hver gang du åbner munden, siger du noget, der går mod, hvad du reelt ønsker. Fordi så er det sabotage. Ja. Hvis du spiser noget, lad os sige, du gerne vil tabe dig, og du spiser noget fedt, og du tager på af det, så er det selvsabotage. Så er det ikke selvkærlighed. Nej. Og det er der, man skal definere. Saboterer du dig selv mod dine reelle ønsker? Eller er det, at din selvkærlighed er defineret ud fra noget, du ikke kan leve op til, og derved nyder du i, at du aldrig nogensinde kan komme i mål. Ja. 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 Så svarer du faktisk på mit næste spørgsmål, der er, hvad det gør, vi ikke får selvkærlighed i vores liv. Så det har jeg egentlig svaret på. Ja, det er jo det her med, at man saboterer sig selv. Ja. Og man skal ind og sige, hvorfor vælger jeg som enkelt individ i at sabotere mig selv? Ja. Og der er det jo, det er jo forskelligt fra person til person. Men en af de ting, I skal være bevidste om, det er, at der er jo ingen mennesker, der udfører noget, uden de får noget ud af det. Nej. Fordi i bund og grund, så er I ret dovne. Mm. Så I skal have noget ud af det, I laver. Ja. Okay? Og der er det igen med, at hvis man saboterer sig selv, så kan man, den logiske hjerne kan sige, det der, det hænger ikke sammen, jeg får ikke noget ud af det. Jo, det er faktisk højst sandsynligt bekvemt at være der. Fordi hvis vi går ind over vibrationelle frekvens, så er I jo på et eller andet vibrationel frekvens ud for jeres tanker, jeres handlinger og jeres reaktion på det, der foregår. Og der er det meget rart at være sammen med ligesindet, altså at man ikke stikker helt af og er uden for flokken, hvis vi skal sige det. Så derved selvsabotagen er en af de mest kendte ting i at undertrykke selvkærligheden, fordi man passer ind. Fordi de fleste mennesker, også lytterne, kan vi stille spørgsmål. Hvis du var 100% autentisk i din styrke, i dit lys, og sagde dine meninger i alle hensigter, så er der over 90% af jer lytter, der vil sige, at andre ikke kunne rumme jer. Og det vil sige, at I lever et begrænset aftryk af jer selv for at passe ind. Altså det er svært at være ren i sit ord. Ja, ja. Fordi at familien vil ikke kunne forstå det, og vennerne, og man kunne ikke resonere i det. Og der er det bare igen med, det er fordi, du er på en frekvens, hvor den storslåethed, du har, din selvkærlighed til alt i livet, der er du på en frekvens, hvor den ikke kan udfolde sig. Og så er så spørgsmålet,
vil du løfte din vibrationelle frekvens, fordi du vil være tro mod din selvkærlighed, og derved nå et sted, hvor du resonerer med andre i samme frekvens, og derved give slip på alt det, du føler tryghed ved. Og derved så er der mange, der går på overenskomst, forhandlinger, kan man sige, med sin selvkærlighed. Ej, jeg elsker mig selv, men jeg skal have lov til at ryge, og jeg skal have lov til at spise burger, og jeg skal have lov til at beklage mig. Okay? Det er jo ikke kærlighed. Nej. Det er underholdning. Ja. Det er tidsfordriv. Men nogle mennesker vælger at lave den overenskomst, og der er ingen dom for os, fordi det er jo bare, at din sjæl selv ved, vil kalde dig hjem. Så den vil løfte dig op i, at du vil mærke, der mangler noget. Hele tiden. Men der vil jo sikkert sætte mange seere eller lyttere nu og tænke, jeg skal også leve livet. Og det er jo livet at drikke rødvin. Det er livet at drikke sig fuld. Det er livet at spise fedt. Ja. Det er der nogen, der måske tænker. Ja. Men sådan ser vi det ikke. Nej. Vi ser det, at man tænker, ej, jeg vil gerne have nedsat denne inkarnations levetid eller holdbarhed i denne her inkarnation. Ja. Fordi det handler jo ikke om, at man ikke skal nyde livet. Men man behøver jo ikke at nyde livet ved at påføre sig smerte. Nej. Og det er jo den med, man skal huske på, sjælen kalder en hjem, og det gør den via to måder. Enten via smerte, eller via glæde. Fordi det udløser dopamin i hjernen, et dejligt stof i kroppen. Og der er der bare mange mennesker, der har lært, at det er meget, meget nemmere at skaffe publikum, venner, bekendte, hvis man beklager sig. I stedet for at være den glade, den positive og den visionære i det. Fordi hvis du er den visionære, den glade og den positive, og hele tiden løfter efter den højeste frekvens, så bliver det også en lidt enlig vej. Og det ved vi, du kan snakke med om. Fordi du ynder i hvert fald ret tit at udtrykke, at det hjælper ikke noget at beklage sig. Enten forholder du dig til det og gør noget ved det, eller også ser du efter, hvor godt det kan blive. Great. Og der er det igen med, hvordan får du venner, når du hele tiden ser positivt på livet? Jamen, man tiltrækker på den frekvens, man er på jo. Og spørgsmålet er jo, om man har lyst til at efterleve den frekvens og løfte sig selv derop. Fordi det er klart, så er det, som I siger, man er nødt til at skille sig af med noget af det, man har. Ja. Og det er jo ikke, fordi man skal gå væk fra, man skal gå hen til. Ja. Men der er bare mange mennesker, der gerne vil op på bjerget og se udsigten. Men de vil have hele deres bagage med, altså rygsækken. Og så bliver turen altså lidt mere udfordrende. Og det er jo den, man bare skal være bevidst om. Så selvkærlighed er at skille sig af med gamle bagage og bebrejdelser og selvmodsigelser. Og så bare sørge for at være i nuet og have respekt, tolerance og være nærværende. Ja. Med alt, hvad der er omkring en. Vi ved, at du har en hund. Ja. Når du kommer hjem, hvad sker der så med den hund? Den bliver glad. Den bliver glad. Ja. Og hvor lang tid skal du være væk, før den bliver glad? Cirka ud med skraldespanden og ind igen. Okay, så et minut eller to andet. Den er bare til stede i nuet, ja, og har selvkærlighed, og tænker, nej, der kommer en, der kan slide på min pels. Jo. Og det ved det, så den er i nuet hele tiden. Den er til stede. I mennesker kunne lære så meget af jeres kæledyr af at være til stede i nuet, og bare være taknemmelig i den her kærlighed. Hvor er jeg begejstret for, at vi er sammen? Ja. For det handler ikke om, at du skal være enlig eller tosom. Det handler om, at du har kærlighed til alt, hvad du beskæftiger dig med, der hvor du er. Kærlighed til din bil. Kærlighed til dit tøj. Kærlighed til det, du drikker. Kærlighed til det, du vælger at se. Kærlighed til det, du lytter. Kærlighed til det, du tænker. Fordi hvis du er der, så er der måske nogen, der siger, at man er ved at være en hellig ko. Men det er så også mulighed. Men husk, man må ikke slagte helligkøer. Nej. Men det handler om, at hvis du kan se det glade, det positive, ja, så er det det, du fokuserer på. Ja. Og så er det det, du ser. Fordi der vil altid kunne være noget, problemer, udfordringer. Det er der i alles liv. Men det handler om, vælger du at agere på det ved at se dig selv som offer og begrænset, eller vælger du at se, her er der en mulighed for, at jeg kan udvikle mig, jeg kan lære ting. Og jeg ved, det kommer ud fra min egen kærlighed til mig selv. Fordi jeg vil aldrig udsætte mig selv for noget, hvor jeg vil gå ned. Jeg vil altid overleve. Ja.
Så har man det begreb, som jeg i hvert fald ynder at tale med mine klienter om, der hedder hensynsbetændelse. Ja. Kan I definere det? Jamen, en af de ting, hvor det går tabt, selvkærligheden, det er jo lige præcis, at man skal udvise kærlighed til andre. Især alternative behandlere, eller generelt behandlere, eller også den energi, I kalder mødre. Hele tiden give energi ud til andre. Det er vigtigt, at mine børn har det godt. Det er vigtigt, at mine klienter får det. Det er vigtigt hele tiden at give ud. Og når man giver væk, så mister man sin livsenergi stille og roligt. Og det er ikke selvkærlighed. Så det er ret væsentligt, at man vælger at være det, man vil kalde positiv egoist. Og der er det hensynsbetændelsen. Altså det der med, at man tør at sige, jeg er træt. Jeg har behov for at slukke tankerne. Jeg har behov for at lige sidde bare 5-10 minutter for mig selv. Det er selvkærlighed. Men der er mange, der er hensynsbetændelse og siger, nej, jeg bliver nødt til at sørge for, at min familie har det godt. Jeg bliver nødt til at vaske tøj. Jeg bliver nødt til, i stedet for lige mærke sig selv. Selvfølgelig er der nogle forpligtelser, man skal leve op til, og man skal have dagligdagen til at fungere. Det er vi dybt indforstået med. Men nogle gange gælder det bare om at tage 5 minutter, hvor man vælger sig selv til, og ikke har hensynsbetændelse over for alle andre. Altså med andre ord, at man tager hensyn til sig selv, og er det, man kalder en positiv egoist, og sørger for at mærke sig selv og sige, okay, skal jeg lige træde ud af hamsterhjulet, inden jeg skal løbe en hel uge igen. Ja. Og det er jo den igen med at vælge sig selv, det her med selvkærligheden. Så det der med, at man har hensyn til alt omkring sig, det kan godt opstå som en betændelsestilstand næsten, at den bliver noget smertefuldt og noget øm, altså inflammation. I den fysiske krop. Og det kan også sætte sig i den fysiske krop. Især det kender du altid som behandler. Fordi mange mennesker har jo dermed, at deres sind fortæller, at de skal være søde ved andre. Men deres krop kalder dem hjem, fordi de begynder at få skader, ondt i ryggen, ondt i hoften, ondt alle vegne. Fordi smerten får dig hjem i dig selv. Ja. Og tænker, nu bliver jeg nødt til at prioritere mig selv og sige ja tak til at få hjælp. Og selvkærlighed, det er jo at bede om hjælp. Det er jo at sige, jeg vil gerne have hjælp. Ja. Ja. Og hvorfor er det så, at vi har så svært ved det? Men det er jo jeres samfund, jeres kollektive bevidsthed, der har meget med det her med kærlighed. Det er med, at I har noget, I kalder skuespiller. Skuespilleren påtager sig en rolle, går på teateret og spiller rollen og får anerkendelsen via af publikummet. Ja. Og det lærer I som mennesker, det er vigtigt at have et publikum, fordi det, man bliver anerkendt af andre, det er det, der er vigtigt. Også selvom man er ked af det, også selvom man er deprimeret, også selvom man ikke har positive tanker, så er det vigtigt, at jeg påtager mig en rolle og stopper om morgenen og siger, at jeg er glad, og jeg kører på arbejde. Jeg lever op til mine forpligtelser, jeg lever op til min partner, jeg lever op til mine børn, jeg lever op til samfundet, vennerne og alt det. Nej, det er vigtigt, at du mærker efter dig selv og spørger, har jeg mig selv med i dag? Ja. Nej, i dag er en løbestejsdag. Så der bliver jeg under sengen og tænder for fjernsynet og brænder nogle timer af, hvor at jeg bare skal være i et space af ligegyldighed, fordi det har jeg behov for. Jeg skal ikke hele tiden tage ansvar. Jeg skal ikke hele tiden forholde mig til spørgsmål og andres energi. Det er sundt nogle gange at hive stikket ud, som man kan kalde det, og så bare være. Ja. Og det handler ikke om, at du skal gøre eller udføre ting, men bare mærk dig selv og sige, jeg har lyst til at sove. Jeg har lyst til at gå en tur. Jeg har lyst til at gøre hovedrengøring. Det er ligegyldigt, hvad det er, men bare du lige hiver stikket ud og mærker dig selv og siger, nu er det mig. Og det er det, folk har så svært ved, fordi de altid sætter andre over sig selv. Ja, lige nøjagtigt. Jamen tiden, den løber, når vi er i godt selskab jo. Jamen sådan er det jo. Ja. Men tid er relativt jo. Lige fordi nøjagtigt. Det foregår i jeres verden, i vores verden er der jo ikke tid. Nej. Og det er jo det, der er meget sjovt. Så derfor så er det jo det med deres spørgsmål. Hvis der er så meget at snakke om, så må vi jo bare tage flere afsnit. Lige nøjagtigt. Ellers får vi problemer med manden, hvis han skal sætte og redigere, og han tænker, nu vi går over tid igen. Ja, ja. Men det er jo så ham. Ja. Og han skal jo også ud af sin komfortzone nogle gange. Lige nøjagtigt. Så vi ønsker dig det bedste. Vi er den, der kaldes Merlin. Og ønsker jer alle sammen det bedste på jeres rejse. Husk nu at have en drøm, en vision om at have det fantastisk. God rejse.
Wakey, wakey. Ja. Velkommen tilbage igen. Jo, tak. Ja. Og det var selvkærlighed. Det var selvkærlighed. Ja. Ja. Lærte du noget om det? Det synes jeg. Synes jeg har hørt det før jo, så det er nok, fordi man ikke har hørt ordentligt efter jo. Nå, okay. Så der var mange gode pinpointer, synes jeg, som man kan tage med sig, og jeg tror også, at både seerne og lytterne måske er blevet ramt lidt på deres egen stolthed. Okay. Og ego i det, men ja. det var godt, synes det var. Men selvkærlighed, det er jo ikke noget med stolthed eller ego at gøre. Det er bare at mærke ind efter og følge sin lyst. Lige præcis. Ja. Og så være i nuet. Være i nuet. Og have det sjovt og gøre det, der giver en glæde. Ikke? Ja, lige nøjagtigt. Så lad være med at fylde for meget tomrum ud, ja. Men have glæden og gøre ting, der er sjove. Mærk sig selv og gå efter det. Ja. Navigere efter følelsen. Præcis. Det var mega godt. Ja. Dig. Ja. Og hvad er næste tema, vi skal have næste gang? Næste tema, det er optimere dit potentiale. Ja. Ja. Og det kommer så om 14 dage. Cirka 14 dage. Det bliver spændende at se. Ja. Det bliver, og høre. Det bliver endnu et spændende emne, synes jeg. Så tak for denne gang.